Hvad siger du, Max? Hvad siger du? Jeg elsker drengen. Du elsker drengen? Hvorfor? Hvorfor ikke piger? Hvorfor ikke en pige? Abby er en pige, du elsker det, Abby og mig. Jamen, jeg elsker drengen. Lukas. Elsker du ikke mig og Abby? Nej, jeg elsker Lukas. Der hedder Lukas. Jeg elsker ikke os to. Skal du giftes med en dreng? Ja. Hvorfor? Det skal jeg bare. Ikke med en pige? Nej. Er du sikker, Max? Nej, kun med en dreng. For evigt? Ja, for evigt. Men Olivia elsker en dreng, ikke en pige, fordi... hvad hedder det? Jamen, Forklar, Olivia. Jeg ved ikke, hvad du vil sige. Jamen, jeg elsker drengen, og Olivia elsker piger, så elsker jeg drengen. Nej, Olivia... Nej, jeg elsker drengen, fordi at jeg har ikke prøvet at være en dreng. Jamen, jeg prøver at være en dreng, men så er Lukas og din dreng. Så er Lukas min ven. Og din kæreste. Ja. Men Lukas, er også han forelsket med dig? Ja. Så du elsker hinanden? Ja. Nå, så I er kæreste? Ja. Nej, det går ikke. Hvad med Torben? Jamen, Torben er inde i børnehaven. Men elsker du ikke Torben? Jo. Nå, men han er ikke din kæreste. Nej. Det er kun Lukas. Ja. Okay, tak Max.